Nej, se, det er lige præcis det her. Det er faktisk det her, vi ikke skulle i dag. Det var lige præcis det her, vi ikke skulle i dag. Vi skulle ikke lave spidse jokes og spyde jokes på folk. Vi skulle faktisk prøve at have en samtale med folk, der stiller op til folketingsvalget og høre, hvad de har at sige. Og så kan vi jo selv danne vores mening bagefter. Så velkommen til Sjøtministeriet Live. Og nu skal I være søde at give en stor hånd til folketingskandidat i København fra Socialdemokraterne. Hun hedder Ida Auken. Velkommen til. Hvad så? Har du travlt? Ej, en lille smule. Lille smule. Ja, du var lidt stresset, da du kom. Lidt. Ja, ja. Fedt. Nej, men jeg har jo ikke stress. Ja, for jeg skulle lige til at sige, nu kommer det til at lyde sådan, men det er bare, jeg har lyst til, at man anerkender den del af det, at I politikere også virker til, i hvert fald i højere grad end tidligere, måske nemlig fordi man mærker mere efter, som jeg lige sagde, at være ramt af stress, og du har også været nede med stress. Ja. Og, at, det er ikke for, at jeg skal prale med, at jeg kom først. Nu giver du ham stress. Ja. Og hvad, er du tilbage igen og okay? Det er jeg. Måske så meget, så jeg nogle gange sådan tænker, okay, har du lært noget, søster her? Ja. Altså sådan 5 paneldebatter på en dag, og flyersuddeling i morgen, så sådan lidt et par presse. Så hver min eneste, jeg har faktisk glemt at spise i dag, for eksempel. Det er ikke særlig smart. Ved du, at der er en nød op bag? Ja, det har jeg faktisk været. Der, okay, det var lidt. Ja, ja, der. Jeg har allerede første løgn. Ting. Ja. Jeg har faktisk spist nogle nødder. Ja. Det er ligesom det der eventyr med hende der ikke må være sulten og ikke... Eller det er for nørdet. Men ja. Altså... Ja. Men I skal jo... Altså, I skal jo passe på jer selv. Ja, det skal vi. Ja. Det skal vi. Men der er jo også nogle... Det er endnu med det her over tid, så bliver det bare sådan en form for terapisession. Ja. Hvor I kommer herind, og så er der en driks næste gang og sådan noget, ikke? Ja. Men så kan man ligesom, det er meget mere sympatisk, så kan man kende sig i os, så behøver man ikke at sidde og tænke, at vi har nogle virkelig latterlige holdninger, som gør, at man bliver mega irriteret, ikke? Så, nå ja, det ja, tænker, det bløder profilet faktisk, lidt op. Som, det er lidt det omvendte normale paneldebatter. Det er ja. Sådan, det er, altså for eksempel at være socialdemokrat, ikke? I en etpartis regering, det er sådan cirka sådan, at man skal stå på mål for alt, hvad der er dårligt om i verden. Altså det er alt, hvad vi ikke har nået på klimaet. Det er krig i Ukraine, vi næsten har startet inflationen. Det er, altså, og det var det ikke Rasmus Prehn, der startede krig i Ukraine? Jo. Det er sådan, jeg husker det også. Jo. Det er i hvert fald den Ekstrabladet købt. Jo, det var det. Det ja. Var det ikke. Og inflationen, den kom faktisk fra vores bagland. Nu hører jeg snakke om bagland. men, nu har du egentlig, du har prøvet at være den, hvad kan man sige, den grønne klimastemme i 3 forskellige partier. Ja. Altså, jeg har gået igennem dem som en grøn vind, der flytter dem. Så, ja, men nu siger jeg bare, som om, det er som om, du er endt det sted, der er mindst grønt af de 3. Så virker det lidt som om. Det ved jeg jo ikke. Altså, det ved jeg jo ikke, men det må du forklare også. Altså, det er jo sådan, det ser ud udefra i hvert fald. Jo, men jeg tror egentlig også, i takt med, at klimadebatten har flyttet sig. Jeg har brugt 15 år på at diskutere med sådan nogle Lomborg-typer, om det overhovedet var et problem. Ikke? Ja, det er og alle de der... Bjørn Lomborg har man jo glemt. Ja, det har du glemt, ikke? Er der nogen, der er for unge til at kunne huske Bjørn Lomborg, så skal vi lige ridse ham op. Det var ham. Ja, I er for unge. Okay, det, han var sådan en... Han, hvad var han? Var han professor eller sådan noget, ikke? Ja. Okay, Tournesol-type professor. Ja. Og så var han sådan, ved du hvad, det med klima, det kan godt være det problem, men først, så skal vi lige fikse hungersnød. Så kigger vi på klima. Han har sådan meget binær tilgang til det. Vi kan kun løse et problem ad gangen. Ja, først var det ikke et problem. Altså, det var et problem, så var det så et problem, men det var ikke det, vi skulle løse. Og så var det et problem, men det var det, vi skulle løse, men vi gjorde det for en forkert måde. Så altså, det brugte vi virkelig mange år på. Ikke? Så jeg synes egentlig, for mig var klimapolitikken i mange år noget, jeg bare skulle nærmest stå på sidelinjen og råbe op og skubbe alt, hvad jeg kan. Og det er der nogen, der skal gøre. Det er der også stadigvæk nogen, der skal gøre. Men fra jeg var minister og var miljøminister og fandt ud af, okay, det er også nemmere at stå herude og ønske noget, end det er for det til at ske. Men det, jeg synes er sjovest, det er for det til at ske. Så har jeg jo egentlig flyttet mig i politik og egentlig gået efter noget indflydelse. Og det, som jeg bare for lige kom tilbage til Socialdemokratiet, jeg går ikke flere steder. So done. Men det, der er fedt ved Socialdemokratiet, og derfor jeg tror, det er det rigtige sted, hvor de her brudlinjer er nu, de er jo ikke længere. De her, der var jo masser af brudlinjer de andre steder, hvor jeg var. Altså det var jo ikke en enighed. Jeg har da kæmpet, så blodet stod ørerne på mig i begge
tidligere partier. Ja, det er en sådan, halv... så tager de klima på dagsordenen, så rører du videre til det næste parti og skubber dem. Nu må det stoppe, ikke? Ja. Der må være et tidspunkt. Men det, som ligesom er pointen, det er, at det, som jeg synes er vigtigt ved Socialdemokratiet, det er, at vi har ikke lavet nogen store forandringer i vores samfund, uden at Socialdemokratiet har været der og været en del af at bygge det samfund. Og det er jo hele fundamentet for vores velfærdsstat, som jo er på kul og olie og gas, som ligesom rokker, ryster, og det er jo det, vi skal bygge om nu. Og derfor synes jeg, at vi kommer tit til at sidde og tale med folk, der ligner os selv. Og så er vi enige her i byen, eller nu var jeg lige... Jeg kommer lige fra en debat på Københavns Universitet, hvor de diskuterede, om kapitalismen skulle afskaffes eller ej, ikke? Og jeg er sådan lidt... kan vi lige snakke om, hvordan en CO2-afgift på landbruget kan skrues sammen og sådan noget. Jeg må gætte, det var gratis for publikum at komme ind. Ja. Altså i morges var jeg på Kunsthal Charlottenborg, hvor de også var imod vækst. Og så sagde de, at vi kunne starte med, at alle kulturbudgetterne ikke så kan vokse. Og så var de pludselig ikke imod vækst mere. Så det kan man sige, det tilbage til min pointe med Socialdemokratiet. Det, som jeg virkelig holder af ved det parti, det er det sted, hvor jeg, fordi vi lever i den verden, vi gør nu, møder mennesker, der ikke ligner mig selv. Altså, vi går bare hele tiden i nogle cirkler med nogen, der ligner os selv, mener det samme. Sociale medier, vi har algoritmer, der putter os i kasser med nogen, der ligner os selv. Hvornår bliver jeg, møder jeg en smed fra Herning, eller en faglært fra Sønderborg? Det er, når jeg bliver hentet til en konference, og jeg sidder sådan udtrådt later, og vi lige snakker lidt om erhvervsskolerne, om hvordan vi også kan få dem over på, altså hvordan man kan undervise i bæredygtig udvikling, og det faktisk i virkeligheden er smede og tømmer og elektrikere, vi mangler. Så for mig at se, det der handler om, det er jo, at hele Danmark kan rykke på den her, og man også har et blik for de andre måder at se det på, end, altså der kommer tit sådan nogle løsninger, for eksempel, du kan godt tage en hellig ko, men det er jo den der flyafgift, ikke? Ja. Og ved du hvad, altså, vi har sagt 13 kroner, jeg kan godt forstå, man griner af det, 13 kroner, haha. Jeg har selv stået, det svarer til en økologisk spidskål, eller en liter, man kan ikke engang få en liter mælk for det mere, ikke? Jeg tror jeg sgu ikke, du kan få et stort spidskål, tror jeg. Jo, vi, og... Hvor fanden hænder du? Det tror jeg, Netto vil komme efter dig. Så det er de små der, ikke? Netto har de bedste grøntsager. Jeg får ikke penge fra dem. Altså, flyskatten er jo et glimrende eksempel på, at man vil lave noget, men så vil man ikke rigtig alligevel. Men det er fordi, at det, som den gør, de 13 kroner, den betaler for de grønne brændstoffer, som jo er, at vi tager vindmøllestrøm, spalter vand i brint og vand, så tager man brinten og kan lave den til et flydende brændstof, sammen med det lidt kompliceret, men sammen med ammoniak, så kan man lave metan og metanol, som kan altså blive flyvende. PTX. Ja, så kan man lave det her flydende brændstof. Og det er det, vi gerne vil vise i Danmark, kan lade sig gøre, at vi ligesom kan tage vindmøllestrømmen og faktisk få den gjort til flybrændstof. Og det koster de 13 kroner per billet. Så formålet er altså ikke en adfærdsændring? Nej, altså der er ikke nogen, der tror, at man ændrer adfærd 13 kroner, når flybilletterne rask væk stiger 300-400 kroner. Men jeg har lige tidligere i dag, nu får jeg alle mine paneldebatter, men der var jeg... Det er sådan en recap. Der var jeg hos Dansk Arkitekturcenter, ikke? Og moderatoren, hun havde været i New York. Hun går meget op i klimaet, og hun kom hjem, hun havde stadig jetlag fra New York. Og hun har også sådan lidt skam over det. Og det, jeg så nogle gange oplever med den der flyafgift, det er en masse mennesker, som har ret meget overskud, som egentlig ikke gider holde op med at flyve, eller de gør det i hvert fald ikke, men så drømmer de om, at vi kommer med nogle afgifter. Sådan, som man kan betale aflad. Ja, enten det, eller så, du ved, så sker der nok et eller andet, ikke? Og hvor jeg sådan lidt, jamen ved du, 300 kroner flytter jo ikke noget for dig, 500 kroner flytter jo ikke noget, men det gør det for folk, der ikke har en klein. Altså, og det vil sige, det bliver meget socialt skævt. Og derfor kan vi risikere at miste en masse mennesker, der tænker, om klima, det er bare noget med at lægge en masse skatter og afgifter. Så jeg synes, det er en ret hårfin balance, og jeg tror, der er bedre måder at trække penge i statskassen, end nødvendigvis altid at skrue på den der afgiftsskrue. Men afgifter er... Ja. Altså, for det er jo rigtigt i forhold til det, der, at der er socialt skævt at købe en vis form for aflad. Men mener du, at vi ikke skal lave nogen adfærdsændringer overhovedet i forhold til klima? Slet ikke. Altså, vi skal alle sammen ændre adfærd. Okay? Så afgift for oksekød? Nej, men prøv at lade, det er fordi, er det det eneste, der kan få dig til at ændre adfærd? Nej, men det er bare lige det, man kan gøre. Holder du i øvrigt op med at spise oksekød, fordi det bliver 5 kroner dyrere? Jamen, det ved jeg ikke, det kan også blive dobbelt så dyrt. Jamen, det sådan så folk holder op med at spise oksekød og spise kvinde. Hvem er folk? Du holder jo ikke op på grund af 10 kroner eller 20. Jo, jeg spiser ikke oksekød. Nej, det gør du også. Det er derfor, jeg siger, der er masser af adfærdsændringer i gang. Og igen, altså det er jo noget af det, vi kan se. Hvis du går ud og siger til folk, du må ikke spise oktekød, så skal I vide, hvor mange der straks tager sådan en T-bone steak og bare sådan holder den op og siger, nu propper jeg den i mig. Der kommer en kæmpe modvægt, ikke? Ja. Så der er jo, hvis du til gengæld kan sige, okay, vi er faktisk i gang med at skabe en form for
Jeg tror, der er en revolution i gang i vores fødevarer. Nu kan jeg ikke se, men hvor mange herinde har tænkt mere over kød og måske skiftet lidt holdning, eller kan mærke i deres omgangskreds, der er sket noget inden for de sidste 3-5 år. Yes. Og de her sociale normer, der er i skift, og det er ikke kun København. Det er faktisk, det er også gamle mennesker, det er også på landet. Der er et normskred på vej, og jeg tror, det er vigtigt, at vi hele tiden bygger på dem. Det er blandt andet, at vi selv går foran. Jeg prøver at tage min egen medicin med genbrugstøj og ikke at have en bil, og med at lade være at flyve med mine børn og ikke spise grønt. Og ved du, det er ikke noget dårligere liv. Jeg har et super godt liv. Men jeg tror, jeg får flere med, end hvis jeg står og slår dem i hovedet. Er det pragmatikeren Ida Auken, der er taget over for idealisten Ida Auken? På sin vis, ja. Jeg har egentlig... Altså, det gælder om at få alle med? Nej, for mig handler det bare om, hvordan får jeg den forandring til at ske. Fordi jeg har egentlig ment, det samme skulle ske. Nu kan jeg høre folk, du ved, nu skal vi have et affaldsfrit samfund. Super godt. Det lavede jeg som miljøminister i 2012. En plan for... Så blev den lige torpederet af Venstre Konservativ, da de havde magten i 4 år, som alt det andet, vi lavede. Men så arbejdet for cirkulær økonomi. Hvordan kan vi få nye produkter, nye designmetoder? Jeg har arbejdet for, hvordan vi kan få renere luft i hovedstaden. Jeg har arbejdet for, hvordan vi kan få mere bæredygtig byggeri. Alt det der har jeg været i gang med i 15 år. Det jeg bare vil, jeg kigger sådan her efter, det er, hvordan får det til at ske. Og det er for mig ikke altid ved at stå herude og sige, at man skal gøre et eller andet. Det er ved at gå derind, hvor det er rigtig svært. At lave et landbrug om, når der er folk, der har investeret 25 millioner af familieformuen i en svineproduktion. Ikke? Hvordan er det, at jeg får lavet det skifte, uden at skulle ruinere statskassen med ekspropriationer? Hvordan er det, at man får lavet det skifte, uden at der ikke er et arbejdsplads tilbage på landet, og Inger Støjberg skovler alle stemmerne ind? Hvordan er det, at man får lavet det skifte, uden at vi taber alle mænd på 40 op, fordi de skal fandme have noget kød? Altså, det er fordi, at den ligger heldigvis, klimapolitik er gået fra at være noget for de frelste til noget for de fleste. Og så kan vi faktisk rykke. Så tror jeg, at vi kan rykke meget mere. Det har vi jo gjort i de her 3 år. Men hvad hedder det? Hvis ikke man har startet med at stå derude, altså, der er jo altid nogen, der skal trække for. Mm. Altså, hvis der ikke er nogen, der er de hisige til at starte med, som alle de gamle kigger på og tænker, kæft mand, var det åndssvagt det der. Og så flytter det sig jo. Hvis ikke, der skal jo stå nogen og være længere derude, end magten er, og sige, vi skal herover. Ja. Og blive ved med at insistere på, at vi skal herover. Ja. Nu limer jeg fucking lyserødt skib fast til den her bro, indtil I fatter, at vi skal derover. Altså, bare bliver ved, og bliver ved, ja. Og bliver ved jo. Og det er jo i konflikt med at gå ind og sige, okay, jeg vil gerne gøre det så skånsomt som muligt, for at få flest muligt med. Ja, men jeg har stået der i 5 valg. Næsten palle alene. Helt ærligt. Hold kæft, det er mit 6. valg. Jeg har stået og snakket om klima. Sidste gang talte jeg om energiøer, hvor folk tænkte, hun vil bygge energiøer ude i Nordsøen til 60 millioner mennesker. Jeg tror faktisk, jeg så en vittighedstegning, ja. Kan jeg huske. Kan du huske, hvor sjovt folk synes, det var? Hvad er det, vi laver lige nu? Vi bygger grøn strøm til halvdelen af Europas befolkning. Hvor er det, jeg rykker noget? Det er faktisk derhen. Fordi heldigvis står der nogen derude nu. Jeg behøver ikke at stå der, for der står en ungdom. Der står et fedt parti som Alternativet. Der står nogen. Det jeg er god til nu, det er at finde ud af, okay, i forgårs kom NNF, som er slagternes forbund, med dels en opbakning til en rigtig CO2-afgift på landbruget. Ikke? De er også kommet med... Det er så faktisk godt, det er ja, så nye tider. Ikke? Ja, og de er kommet med en rapport om plantebaseret fødevare. Ikke? Det er forbund, fordi at jeg har gået i dialog med dem og sagt, hey, det er sgu da jer, der er fødevare fremtiden. Nu er det ikke for at tage æren for det hele, men der skal jo også nogle af de der toner ind. Der skal være nogen, der gider at køre ud til slagteriet. Altså, Ole, der er formand der, Ole Velas, han skal da have... Nu var jeg til... Sidste uge var jeg til plantepriserne, uddeling af plantepriserne. Jeg tænkte, Ole Velas, formanden for NNF, han skal fandme have plantepriserne næste år. For hvis der er nogen, der rykker plantebaseret fødevare, så er det sgu da, når slagternes forbunds formand står og snakker om plantebaseret kød, og er klar til at tage hele sin bestyrelse med ud og spise en planteburger, ikke? Det er sgu da noget, der flytter noget. Ida Auken. Tusind tak, fordi du kom.